Okay, jeg skal nu demonstrere, hvordan man indsætter en artikel. I den her forbindelse har jeg min artikel, som ligger her. Ups. Og den skal jeg nu bruge som udgangspunkt. Jeg vil lige se, om jeg kan. Sådan der. Og jeg har også noget, der er mere vigtigt, nemlig lige mine to billeder. Og der kan vi allerede se, at der er sket en lille fejl, fordi der må ikke være A, Ø eller Å i billednavne. Så derfor så det tjekker jeg lige efter, og det er så her. Og derfor så skal jeg lige huske at starte med at rette A, Ø og Å til lignende. I det her tilfælde så bliver det så sådan her. Så har jeg de korrekte filnavne. Og nu skal jeg så logge mig ind i systemet, og så skal jeg indsætte min artikel. Det gør jeg herinde på Google. Det hedder altid selve det domænenavn, du nu har fået. I det her tilfælde, der hedder domænenavnet gaveideer til fest.dk. Men der, hvor du altid skal logge ind, det hedder WP, det står for WordPress, -admin. Admin. Sådan. Så kommer du ind på den her side. Der får du et login, hvor at du skal indtaste det brugernavn og den adgangskode, du nu har fået fra mig. Og så kan du eventuelt sige, husk mig her, så husker du det. Så logger man ind. Og så er vi sandelig inde på selve kontrolpanelet her. Og den, du skal bruge, den hedder sider. Og så siger du bare, tilføj ny. Nu starter jeg med at indsætte skrive min artikel. Den her, den hedder dåbsgaver. Så det skriver jeg her. Og så kan jeg ellers indsætte selve artiklen her. Der skal jeg lige bruge, sådan. Badum. Her kommer det fra overskrift. Det kopierer jeg lige. Og så indsætter jeg det her. Og så kan jeg lige hurtigt redigere det ind her. Sådan. Og så var det i hvert fald ordnet selve artiklen. Så skal jeg lige redigere den her, fordi det her det er en overskrift. Så den markerer jeg her. Og den kommer hernede. Der skal man lige klikke på den her vis skjul ekstra værktøjslinje. Så det er altså den her lille fætter, hvis ikke den her den er fremme. Og så der, hvor der står afsnit, der kan jeg så vælge at sige overskrift 1. Og det er så det, jeg har valgt. Det her, det er så en overskrift 2. Og så kan jeg jo vælge, om det her det så eksempelvis skal være en overskrift 3, eller om det også skal være en 2. I det her tilfælde, der vælger jeg en 3'er. Og så kan jeg vælge en 3'er her også. Det er sådan set lidt op til dig. Det hænger ikke sammen, at det er antallet af overskrifter, der gør det. Du må kun bruge en, der hedder overskrift 1. Der er kun én hovedoverskrift. Men om det her det så skal være en underordnet overskrift, eller om det i virkeligheden skal være sådan her, det har mere noget at gøre med størrelsen af overskriften. Så det er sådan lidt efter, er det et nyt afsnit, jamen så kan du gøre det sådan. Det er helt op til dig det her. Bare du lige husker, at overskrifterne, de skal altså have sådan. Nå. Nu skal jeg lige tjekke igennem, fordi hernede, der kommer noget, der hedder Heatmap Theme Pro SEO. Den kan du bare minimere, og det gør du ved at klikke her. Sådan. For den vi bruger, det er den, der hedder WordPress SEO by Yoast. Og der vil jeg sige med det samme, så længe de gamle regler for, hvor mange gange man skulle bruge et keyword osv., de er hermed glemt. Så længe at den her den siger OK, så er det i orden. Så du behøver ikke længere tænke på, at det skal stå der 10 gange og det ene og det andet. Det skal bare være der i titel og i overskrift og så videre. Men lad os prøve at indteste her.
Den her, den er lidt speciel, fordi den har et lille problem nogle gange med æ, ø og å. Men nu indtaster jeg her dåbsgaver. I det her tilfælde, der er det faktisk sådan, at der er det sådan, at den har lidt svært ved, den kan godt finde det i content, som man kan se, der står det 11 gange. Men den har lidt svært ved at finde det i heading og i title osv. Og det er altså fordi, der er å med. I det her tilfælde, så længe du ved, den er i orden, så er det okay. Nu kommer der en meta description her, og den skal jeg så hive fra min artikel. Den sætter jeg ind her. Sådan. Og det er simpelthen det. Nu har jeg gjort det. Jeg kan så lave en page analysis her. Grunden til det her, det går galt, det er, hvis jeg ikke har savet min side. Så det er meget vigtigt, at du ikke klikker på udgive, fordi så kommer siden altså online med det samme, og det skal den ikke. Du skal bare sige gemt ladet, så skal jeg nok udgive det, der skal udgives. Så du skal egentlig bare gøre det klar. Nu har jeg gemt det, og nu kan vi gå ned og kigge på SEO her. Så det vil sige, at jeg kan nu klikke på Page Analysis. Og så kan jeg se her, er der nogle ting, der skal rettes. Ja, den er ikke med i stil, men det er fordi, der er å i, fordi den hedder rent faktisk, den hedder jo så gave til fest, dåbsgaver. Og det er altså på grund af ået her, så er der æ, ø eller å i dit keyword, så kan du bare glemme den her. Men der kommer en her, som jeg selvfølgelig skal rettes, nemlig no images in this page. Ja, vi skal jo have tilføjet nogle billeder. Det er lige præcis det, vi skal. Så kan man sige, her står der også, at page title den er kun på 9 karakterer, hvilket er mindre end det anbefalede 40. Så der kunne jeg altså godt gå ind og kalde den her noget lidt mere, fordi dåbsgaver, ja, det her det er sådan, som det kommer til at se ud, når man kigger det på Google. Så kunne man jo godt her skrive sådan her for eksempel. Dåbsgaver. Her er masser af gode idéer. Det er lidt mere sælgende. Det er lidt mere. Det gør jeg sådan. Så når jeg er færdig med det, så siger jeg gennem klaget. Nu skal jeg jo have tilføjet nogle billeder. Og der går jeg så op i den, der hedder medier. I mit bibliotek her. Jeg kan også vælge at indsætte her. Det giver sådan set det samme. Så lad os bare prøve at tage en af hver. Nu går jeg ind i mine medier her. Og der ligger en masse af de gamle billeder. Så for god ordens skyld, så sletter jeg lige dem alle sammen. Det er nogle, jeg har brugt til test. Det har ikke været noget med det her at gøre. Sådan der. Så siger vi tilføj ny. Og jeg vælger så filen her. Og jeg finder min dåbsgaver 1. Så bliver den uploadet. Se, her har vi en titel. Den hedder så selvfølgelig eksempelvis gyngehest som dåbsgave. Det kunne jeg jo kalde den. Og jeg kan også bare vælge her og kalde den dåbsgave 1. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad du vælger. Bare det enten, så kan du skrive, hvad der rent faktisk er på billedet, eller også så kan du bare skrive dåbsgave 1. Det, der er mere vigtigt, det er alt teksten her, og det er jo så den, som hedder billedtekst heroppe. Problemet er, at den her, det er ikke nogen særlig god billedtekst. Gyngeheste som dåbsgaver, det er hverken det ene eller det andet. Det er hverken en billedtekst eller en alttekst. Så derfor, fordi det er ikke en færdiggjort sætning.
Så man kunne godt vælge her at skrive gyngeheste som dåbsgaver. Der kunne vi jo vælge her at sige, kan være god i det som dåbsgaver. Bum, nu er det en færdig dansk sætning. Så er vi glade. Det var det. Og så gemmer jeg den. Så går jeg ind på min side her igen. Og redigerer. Og hvis nu jeg vil have den indsat her for eksempel. Så siger jeg indsæt. Og her kan jeg så vælge at indsætte nummer 2, hvis jeg vil det. Jeg kan også vælge fra mit mediebibliotek, hvor jeg jo altså allerede har lavet den. Så nu har jeg egentlig allerede brugt det her. Det er jo sådan set rigtig dejligt. Nu skal jeg bare vælge, hvor jeg vil have den indsat. Jeg kan godt lide, at billederne de står herude til højre. Hvis du af den ene eller anden grund har en speciel årsag til, så kan du bare redigere rundt her. Det er fuldstændig ligegyldigt for mig. Bare sørg for, at billedstørrelsen her, den ser ordentligt ud, altså at den passer sådan nogenlunde med indlægget. Og der har vi så sandelig gyngehesten. Og hvis jeg så vil uploade en direkte, lad os sige her under søde gaver, så går jeg ind i upload og indsæt, og den her gang, der vælger jeg filen fra min computer. Og så siger jeg dåbsgaver 2. Og der har jeg så en dåbsgave her. Børnebestik er altid gode dåbsgaver. Jamen det er det da. Og der skal jeg så lige være opmærksom på, at det er et lidt stort billede det her, men det er okay, det kan stadig gå. Men bliver det altså for stort, så kan jeg lige gå ned og vælge og redigere her, hvordan og hvorledes at det skal være. Men nu tager jeg bare her. Så står det her. Nej, hvor fint. Og så kan jeg sige gem klade. Den er hermed gemt, og det var det. Så har du indsat, og så hernede, der vil man altså, du vil egentlig gerne have i heading og i title og URL og meta-description, der vil du gerne have, at der står yes ved dem alle sammen. Hvor mange gange det er vist her, om det er 10 eller 11 eller om det er 4, det er fuldstændig ligegyldigt fra nu af. Bare den er grøn. Grunden til, at der står no her, det er selvfølgelig, fordi der er æ, ø eller å. Så er der æ, ø eller å i dit keyword, så skal du lige selv være opmærksom på, om det er i orden. Men ellers så er det simpelthen det. Og så har du indsat artiklen, så har du lavet den lige som den nu skal være. Og så er du klar til at indsætte den næste artikel. Og det gør du så hernede som side. Det er meget vigtigt, at du gør det som side og ikke som indlæg. Vi bruger dem ikke som indlæg, jeg bruger dem som sider, så bare sige opret ny side, og så gem dem som klade, og så skriv til mig, når det er klaret, så kigger jeg på resten. Tilbage er der kun at sige rigtig god arbejdslyst. Hej.